Jeg elsker dig. Og hvis du spiller Minecraft med liv og med monstre, støtter at den dem endomane. Hvis du slår en endoman, så puffer den sig væk, og det er godt. Hvis du slår den, og så du løber ind i huset. Og i morgen får øjne, når natten hviler sig. Skal vi for evigt? Måske for evigt. Skal vi sammen? Samme vej. Og i morgen, når øjne, når natten hviler sig. Skal vi nok måske komme på date, når vi bliver store? Som en stor søster, så stor som en stor søster. Skal vi nok komme på en date? Nok nogle gange må vi nok nemlig cykel over til et stort flot sted, hvor der er en bænk, som vi kan sidde på bænken, så vi har det hyggeligt.